Liberal Alliancen har vundet valget. Som I kan jo huske, så går de ind for lovliggørelsen af hash. Yes! Fedt, mand. Liberal Alliancen har vundet valget. Det vil sige lovliggørelsen af hash! Det var det, med frihed. Fuck! Hvad gør vi? Jeg er nødt til at ringe til nogen. Stop. Hallo? I bliver nødt til at komme nu. Der ligger 4 mennesker på patienten, og de har ikke nogen puls. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Kom nu. Hvad gør vi? Det er alt sammen på grund af Liberal Alliance og deres lov med hash. Det har ødelagt det hele. Vi er nødt til at lukke den her del af Christiania ned. Godt. Hvor synes du stadig, Anne? Ej, hvor dejligt.